Først så vil jeg gerne lige give en definition af begrebet differential koefficient. For at finde ud af, om en funktion er differentiabel, skal vi kende differenskoefficienten. Og den er betegnet som delta y divideret med delta x, eller man kan også sige f parentes x0 plus delta x parentes slut minus f x0 divideret med delta x. Funktionen er differentiabel i et punkt, vores x0-punkt, hvis differenskvotienten har en grænseværdi for delta x går mod 0. Denne grænseværdi kaldes for funktionens differentialkvotient og i x0 og betegnes med fx0-mærke. Nu vil jeg så gerne præsentere beviset for parentes start fx plus gx parentes slut mærke er lige med fx-mærke plus gx-mærke. Vi starter med at stille det sådan op, så vi har vores fx og vores gx på den ene side, hvorefter vi så minuser det samlet med vores fx0 og gx0. Det næste skridt er faktisk bare lige at fjerne den parentes, som der er her, og i slutningen af g'et, så det hele ligger lige så uoverskueligt. Jeg vil lige undskylde for en rigtig dum fejl. Jeg har selvfølgelig glemt, at der skal divideres med x minus x0, efter at man har opstillet hele det her scenarie. Det er noget af det vigtigste ved det her, men det gik lidt hurtigt, det fik jeg lige glemt. Så ja, vi fortsætter efter det her. Det vi så ser her, det er, at vi har flyttet det sådan, så at fx og minus fx0 står på den ene side, divideret med x minus x0, og så på den anden side, der har vi gx minus gx0 divideret med x minus x0. Det gør det mere overskueligt. Vi har f'erne sådan til vores venstre, og g'erne til vores højre, så det næste gang kan give lidt bedre mening. Her til sidst står vi så tilbage med, at fx-mærke minus gx-mærke altså kan afledes ud for det her. Og det er når x går mod x0, som vi snakkede om tidligere, da jeg beviste, eller da jeg heroppe gav definitionen begrebet af differential quotient.